25 lærlinge fra 3F besøgte en teknisk skole i Liverpool. I England har man skåret massivt på uddannelserne i mange år. Det har betydet et ræs mod bunden for uddannelseskvaliteten. En niveauopdeling gør, at man som håndværker nu kan få et svendebrev efter bare 1 år. Det var vildt at være i England og opleve, hvor ringe uddannelserne de er blevet derovre. Bygningsarbejderne i England de fortalte os, hvordan at de dårligere uddannelser både har givet dårligere håndværk, men også meget ringere muligheder for at forhandle løn og arbejdsvilkår. I England mødte de lærlingen Daniel, der har kæmpet hårdt for at få en praktikplads. I had to work for 5 months with no pay, voluntary work to get where I am today. But it's a steady job, getting paid now. Når Venstre de skærer ned på erhvervsuddannelserne, så er det både et angreb på vores faglige stolthed, men også vores muligheder for at forhandle ordentlige løn- og arbejdsvilkår. Nedskæringerne de vil betyde flere fejl i byggeriet, dårligere håndværk, men også dårligere løn. Det er ikke den vej, vi skal. Vi skal løfte kvaliteten på erhvervsuddannelserne og skabe bedre håndværk, så vi kan være stolte af det, vi laver. Kom med til demonstration mod nedskæringerne den 29. oktober på Rådhuspladsen kl. 16.